Laura på 17 år har gennem de seneste 10 måneder været anbragt på en døgninstitution. Kommunalbestyrelsen har truffet afgørelse om, at personalet kan tilbageholde Laura, hvis de er bekymret for, at hun vil være til skade for Rema. Laura? Må jeg komme ind? Må jeg komme ind? Laura? Laura? Hej. Laura? Godt at se dig på benene. Har du det bedre? Ja, fint nok. Det er bare, jeg skal lige i Rema. Rema? Okay. Er der noget særligt, du mangler da? Noget særligt, det ved jeg ikke, om det er. Jeg skal bare købe noget. Det virker bare lidt pludseligt, du lige skal i Rema. Jeg går altså nu. Jeg er altså ikke helt tryg ved det her. Vi er nødt til at vide, hvad hun køber. Smutter du med hende, så skaffer jeg nabohjælp imens. Laura, det nytter ikke noget, det der. Du er helt ud af den. Vi er ret sikre på, at du er på vej i Rema. Hvis du går ind i Rema nu, så tager jeg fat i dig. Det bestemmer du altså ikke. Nu går jeg derind. Nej, du bliver her, okay? Jeg skal bare købe noget. Det virker bare lidt pludseligt, du lige skal i Rema. Jeg går altså nu. Laura? Laura, vent lige. Laura, kom lige. Laura? Vi er meget bekymrede for, om du kunne finde på at skade Rema. Men der er jo ikke noget at være bekymret for. Jeg skal bare i Rema. Men skal jeg ikke gå med? Nej, det skal du ikke. Men skal jeg ikke gå med? Nej, det skal du ikke. Nej. Vi har meget god grund til at være bekymret. Og hvis du skal nogle steder, så bliver det med en af os. Ellers går du ingen steder. Det bestemmer du fandme ikke, Lars. Du tror, du bestemmer det hele, men det gør du virkelig ikke. Jeg går nu.